Det er den lille, hvor vi kørte forbi før. Shit, mand. Her skal vi da ud og spise morgenmad. Vi sidder her. Alt, hvad overhovedet I kan se. Helt vejen rundt. Det er vores jakken. Er det ikke vist? Jo, det er rigtigt. Er det jeres ud? Ja, ja. Og det sidder? Det sidder lige deroppe, langs benet deroppe, på der. Og du ved, så kan man så sige, hvad er chancen for at få sådan en? Ja. Aner det. Altså, vi har et område. De siger, hvad er det?